Son of a bitch ain't one. I morgen har vi premiere på Big Business på Vestegnen med Ross og Manny klokken 8 her på TV3. Og derefter savner Kay den landlige idyl, så han tager sin date med ud og klappe en ko i for lækker til København. På mandag kan du så se, hvordan det går med Elizabeth Keane, og om vi finder ud af lidt mere om de hemmelige pas i det andet afsnit af The Blacklist 21-25. Programmet blev kørt hertil i den nye Peugeot 308. God fornøjelse. Programmet præsenteres af den nye LG G2, eller bagsiden på LG G2. Programmet blev præsenteret af TV3 Play. Se vores 5-i-1-avis på xlbyg.dk med masser af inspiration og flere gode tilbud. Køb for eksempel Scanflor lamelpakket til kun 169,95 per kvadratmeter. Eller vælg frit mellem 18 volt Bosch soleprodukter til kun 499,95. Du sparer helt op til 350. Xlbyg, gør det ordentligt. Benny snupper en brystkaramel fra Nørregade, mens han ser actionfilm med Carsten. Smagen minder Benny om, da han var en lille dreng hjemme hos mormor. Han bliver helt rørt. Benny byder et bolsje, og snart forstår Carsten. De synes begge to, det er en lidt mærkelig måde at se actionfilm på, men også lidt dejlig. Bliv glad i munden med bolsjer fra Nørregade. Logo, samme lave priser. Velkommen til Elgiganten. Nivea lancerer den første body lotion, som bruges i badet. Brug din sædvanlige badesæbe og skyl af. Påfør Nivea indshower direkte på fugtig hud, som en balsam. Skyl af, og din hud føles helt fantastisk blød, og du er klar til at tage tøj på. Ny Nivea indshower findes på hylden med body lotion. Victor siger, at hans hus snart får superkræfter, så det ikke fryser. Victors hus er ved at blive isoleret med rockwool. Uld lader sten. Det kan ikke brænde. Stenuld fra rockwool dæmper også støj og sparer penge på varmeregningen år efter år. Og hvad så med vores hus? Jeg er en superhelt. Jeg kan beskytte dig og vores hus. Og som de bedste superhelte har jeg en makker. Rockwool. Kvalitetsisolering med superkræfter. Se, hvad du kan spare. Once you turn on the mob turns on you. The Witness Protection Program welcomes you to France. Try not to blow your cover. Sure. Find him. Make him pay. Your family's insane. I know. Farvel til mafiaen. I biograferne 24. oktober. Her i Danmark kører vi faktisk mere og mere sikkert. Men en gang imellem har vi måske en lille smule for travlt. Og ja, så kommer vi måske til at køre en lille smule for stærkt. Herregud, siger vi. Vi kører ikke rigtig for stærkt. Det er der ingen, der dør af. Men det er der. For når ulykken sker, dør man ikke bare en lille smule. Tværtimod. Og det er bund og grund spild af liv. Hvis vi nu alle lettede foden en lille smule fra speederen. Ikke meget, bare en lille smule. Hvis vi gjorde det, så kom vi alle sammen en lille smule mere sikkert frem og sikkert hjem. Sænk farten. En lille smule betyder en hel del. Disse nødder indeholder dyrebare arganolie fra Marokko, der er kendt for at give næring til huden. Ny Palmolive Mediterranean Moment Shower Gel med arganolie, fugtgivende mælk og mandelekstrakt. Silkeblød hud og en vidunderlig duft.
dyrebare ingredienser for en dyrebare hud. Ny Palmolive Mediterranean Moments. Ny Palmolive skumhåndsæbe. Forkæl dig selv i et øjeblik med Magic Softness. I 2010 lovede vi jer en ordentlig burger. Det fik I. Og nu er den blevet kåret som bedste burger. Kun 34 kroner. Test den selv. Du giver alt, hvad du har i dig. Og regner med, at dit værktøj gør det samme. Du har ikke brug for at gå i stå. Du har ikke brug for nedetid. Og du har slet ikke brug for dårlig service. Du har brug for en bil, der gør arbejdet færdigt. Køreværktøj fra Mercedes-Benz. Der skal så lidt til. En tynd, sprød skive galler og Jessen Pollock chokolade. Så kommer det helt af sig selv. Fordi det smager så godt. Ej, det sker bare ikke, det der. Ja, det er altid ærgerligt at gå glipperne. Nemlig, derfor kan du få Stofa Smart TV for kun 75 kroner om måneden. Så kan du se, hvad du vil, når du vil. Læs mere på Stofa.dk eller ring, så hjælper vi. Kan du mærke, at der er et forkølelsesår på vej? Sovidue er den første antivirusbehandling med duo-effekt mod forkølelsesår. Sovidue stopper virus og forhindrer 60% flere forkølelsesår i at udvikle sig til blære. Og de blære, der opstår, hjælper Sovidue med at hele. Resultat? Du kan kysse igen. Sovidue stopper virus, heler blære. Spørg efter Sovidue på dit apotek. Pøkken gifler dig en god film. Kappeklædt effekter. Guder og superhelte. In Gotham City, Batman and Robin protect us. Hvad synes du? Vi vil høre din mening. I will not fight you, brother! I'm not your brother. Gå ind på tv3.dk/søndagsfilmen og stem på din favorit. Søndagsfilmen præsenteres i samarbejde med Pogen. Hvis jeg havde fortsat mit gamle liv, så havde jeg nok endt i fængsel eller i graven. Det var jo et stort sort hul, som jeg aldrig nogensinde havde troet, jeg skulle komme ud af. Vi raserede hele Københavns Vestegn med stoffer, vold og hardcore kriminalitet. Det liv er slut nu. Who let the dogs out? Who? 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 Det er mænd med tatoveringer, med kærlighed og chihuahua. Big Business på Vestegnen. Premiere i morgen kl. 20 på TV3 og på viaplay.dk. I får lækker til København. Det er sjovt. Jeg kommer ikke bange. Hvorfor står du lige med, så går den amok? Jeg ved godt, jeg er ondt, men altså, jeg gør det kun, fordi det er sjovt, jo. Får lækker til København i morgen kl. 21 på TV3 og på viaplay.dk. Vil du have tusindvis af film? Ja. Hvad med populære serier? Ja, I do. Så må du prøve Viaplay. Med Viaplay streamer du så mange film, du vil, og altid, hvor det passer dig bedst. Kan jeg gøre. Du får også fulde sæsoner af de bedste serier. Is that right? Yeah, man. Se så meget du vil, når du vil. Oplev ubegrænset streaming. Prøv nu på viaplay.dk. Ja, eller hvad? Viaplay. TV, sport og film online. Vi tager afsked med Real Housewives of Beverly Hills i morgen. Se det sidste talkshow kl. 23. Lige nu, der er der også drama i Ramsay's Kitchen Nightmares. Programmet